sammen. Velkommen i den her video. Ja, og i den her video skal vi spille Five Nights at Freddy's i mørk. Man kan overhovedet ikke se vores ansigt, og det var mega hyggeligt. Jeg er allerede bange. Hallo. Ja, nu sletter jeg videoen, hvis jeg gør det. Undskyld. Det var undskyld. Nej, du lige er tryk på. Hvorfor går du derind, når der ikke er nogen? Må jeg lige se noget? Måske kan der være nogen. Men Foxy er han der. Jamen, Foxy kan ikke komme første nat. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor Foxy her og se et Pirate Cove er der. Der er ikke min Pirate Cove. Hans Pirate Cove er stjerne. Er det rigtigt? Jo, men i det her... Prøv lige at se. Det er så uhyggeligt med det der. Hvad med det der? Det er bare sådan en lille bamse. Ja. Det er robotten. Hvad med det her? Hvad? Det er Bonnie. Han er lige... Hvad laver du? Jeg gør sådan, så de kommer derhen. Nej, fordi så er de jo tættere på rummet, som vi er i. Og så dør vi. Ja, det er jo der. Jeg tror faktisk lige, lad os lige kigge. Måske prøv at kigge i ventsene. Hvad er så noget? Nej, du så ikke. Hej. Hvis du ser Balloon Boy hernede, så skal du skynde dig at skifte kamera. Hvor er han henne? Jeg tror, det er mærkeligt, fordi jeg har aldrig set ham der. Men hvad hvis man går hen til Balloon Boy, og så siger lyden? Det kan man ikke nå, så kommer han og jumpscare en. Men den kan ikke dræbe dig, den kan bare give dig et chok. Okay, vi har allerede 3 af jer. Det er fordi, jeg er så bange. Det er fordi, det er mærke det her. Man spiller den nemmeste. Jeg ved ikke, hvorfor... Jeg prøver at gå tilbage til der. Gå lige tilbage. Lige der. Ja, hvad med det? Det er bare noget. Vent, prøv at gå tilbage den der udgang. Jeg fik et chok nu. Vi spiller Five Nights at Freddy's i mørk. Det er sygt uhyggeligt, der kommer bare ind og der. Hallo, jeg filmer til YouTube. I skal ikke se dem. I må godt være med. Det er så uhyggeligt der. Prøv at kigge ned ved Balloon Boy for en sikkerheds skyld. Dernede. Fuck, jeg skulle lige en stod der. Det tror jeg ikke. Hello, siger han. Jeg filmer til YouTube, seriøst. Undskyld. Hvad er det for en show? Det er til... Nej, 1 time kan vi godt klare. Nej, lad os lige kigge på kameraerne, fordi jeg tror, han kommer nu. Ja, det gør det. Eller kommer han overhovedet ikke første nat? Fuck det. Der kommer aldrig den næste første nat. Jo, det gør der. I etteren gør der, men der kommer kun 1, så man kan bare 1 lukket dør for evigt og bare sidde og lave ingenting. Hvad var der lige her? Nej, der er ikke noget. Det var Foxy. Foxy var lige der. Du er ikke dårlig nok. Jamen ikke lige nu. Nu sidder vi og spiller. Baby, når jeg ved godt det. Yes! Yes, et minigame. Den er mega kedeligt. Prøv lige at se, det er bare mærket. Man skal bare gå. Ja, det er mega kedeligt. En eller anden grund kan jeg bare godt lide. Bliv tilbage. Man skulle bare gå lige ud. Ja, man skal bare gå. Der kommer også spørg.